GrowCamp er den nemme køkkenhave og for alle. Det kræver intet værktøj at samle, passer ind alle steder og er lige til at gå til. Har du en altan, lidt ekstra plads på terrassen eller en stor have, så kan du med GrowCamp nemt forsyne dig selv med friske grøntsager og krydderurter. Med GrowCamp kan du også få selvvanding, så er du sikker på, at dine planter altid får det vand, de har brug for. Med GrowCamp kan du høste flere gange om året, fordi net- og plastoverdækningen giver dine planter de perfekte betingelser og beskytter samtidig mod skadedyr, blæst og regn. GrowCamp er til dig, der på en nem måde gerne vil have dine egne grøntsager lige ved hånden. GrowCamp, den nemme køkkenhave.